Hier bin ich, mein Tag bricht an. Ein Tag, der mir alles bringen kann. Allt jeg har, og allt jeg vil, her hvor jeg vet jeg hører til. Se olam chadash, chathala chadasha, lika ny som et jetas allra första slag. Ni randi, in i julandi, og de venter på mig. Her er jeg. Oh, diese nieuwe dag, diese nieuwe start, vive aquí en un latido de alma nueva. Nea mera, nei dromi, yo la ftag ya mena, y me doy.